Gutter og girls, jeg er simpelthen 400 abonnenter. Jeg vil bare sige tusind mange gange tak, fordi I har valgt trykket på abonner-knappen ned under. Bare tryk på et klik, men altså man skal også lige det, man lige at se jo. Så men, i hvert fald tusind tak for alle jer, der har abonneret på min kanal. Så det er selv til virkelig meget pris for. Nu skal vi finde noget her. Hvor er 400 sub special henne? Hvor er du? Hvor er du henne? Hvor er du? Det er 10:30 prison. Så yes, det er simpelthen 10:30 prison. Vi skal simpelthen smage. Jeg har aldrig nogensinde smagt den her prison, og det er vodka det her, så det er, så ja, det er ikke meningen, jeg skal lave sådan, jeg skal drikke videoer hele tiden. Men lige når det er sådan noget lidt special noget, så er det jo lidt sjovt at gøre det. Så jeg har aldrig nogensinde på den her vodka ting her. Så yes, så det skal vi prøve. Sådan her. Så fandt jeg skulle simpelthen min 400 sub special video her. Jeg havde ikke glemt, at jeg havde den her i mit skab her. Så tænkte jeg, hvorfor ikke bare prøve den? Det er ikke sikkert, at jeg kan lide den og sådan noget. Jeg har aldrig nogensinde prøvet at smage den her før. Så det var faktisk en sjov idé at lige prøve den, synes jeg. Så lad os prøve. Den er en lille smule kold, men ikke helt vildt kold. Det var stadig lidt ja, den er stadig lidt kold i skabet åbenbart. Så lad os skåle. Så får faktisk rimelig godt. Hold da op, det er jo ligesom Barmokai jo. Altså, what the fuck? Tempest. Eller Temp hedder det. Tent. Let's go. Jeg ved ikke, det går i autofokus, når jeg kommer helt tæt på. Jeg ved ikke lige for. Men det smager faktisk fint nok. Altså, jeg troede, det var meget slemt og alt muligt. Det smager faktisk fint. Den der, den var altså. Nu skal jeg passe på, hvad jeg siger, men jeg tror, den er god. Der er 4, altså der er 4% alkohol i den her. 4%. Shit, man. Og det smager altså ikke, at der er noget i, altså. Den er lige før, den er bedre end Mokai, den her. Lige før. Men jeg tænker, at den her 400 sub special video, den kommer ud nok torsdag, tænker jeg. Eller kommer den ud i morgen, altså tirsdag. Og så har jeg har lavet en video ud tirsdag før. Det kan være, jeg rykker den til torsdag. Fordi den her, den er mere vigtig til at komme ud tirsdag, så. Så ja, så men i hvert fald tusind mange tak fordi jeg har subscribet til min kanal og abonneret. Det betyder at hjertens tak, og den der jeg lavede med Mokai sang med video, det var sådan lidt en for sjov sang. Jeg ved ikke om jeg kan kalde det et sang, men altså, hvad fanden. Og nu kan jeg se at det er ved at mangle batteri nu. Min kamera er ved at mangle batteri nu, kan jeg se. Så vi bunder den så hurtigt vi kan. Man kan mærke nu, at den smager sådan lidt anderledes. Bøsseguden. Fuck. Men jeg er så glad for, at I gider se mit video, og det er jeg så virkelig glad for. Det er jeg sgu. Det er bare ikke noget, I siger, men jeg er virkelig, virkelig glad for det. Det skal I ikke, altså I skal tro, at jeg er virkelig glad for det. Det skal I bare mene, at ja, det er hvad det hedder. Jeg er virkelig glad for, at I ser mit video. Så. Pøsse guden. Det så også godt snart, jeg skal til at stoppe med det der alkohol her.
fordi så det ikke bliver til en vane. Men hvad fanden, jeg kan lige så godt lige tømme den her. Så er der ikke mere. Der spildte lige lidt. Men nu er der ikke mere. Tusind tak fordi I så med i den her video her. Husk smid det kæmpe like. Og del gerne min YouTube kanal til andre folk, der måske gerne vil se noget af det her. Eller ikke noget af det her, men I forstår mig, altså noget af det jeg laver. Så tak fordi I så med. Vi ses. Hej hej.